Det er ulækker. Hvad hedder du så? Ikke noget. Og hvorfor sidder du fast på Gustavs hage? Din lille farmand. Prøv at lave en sur mund, Gustav. En sur mund? Eller en glad mund? Hold da op. Det kan du mange ting. Ad. Det ligner et monster. Er den sulten? Du har et monster siddende på hagen. Hvad? Lille farmand. Hvad siger du? Hvad griner du af? Den ser farlig ud. Skal I prøve en til? Nej.